skal lige fortælle, hvad der sker. Ja, vi har lige fået Frederik her til at spise sådan et stykke her af en vandmand. Hvis han får en rundt fra det, så går vi lige ned og finder en vandmand. Ja. Så har vi Svenden. Hvordan har du til, Frederik? Ja, fint. Jeg tror ikke, det kommer til smør til i dag. Der ligger en vandmand der, hva'? Er det dejligt. Ja, jeg var nok stå. Jeg tror ikke lige, at jeg skal... Er der sådan noget støv her? Nej, det er der ikke. Okay, det er sådan lidt overdrevet. Det ja, det er 200 kroner hver, Frederik Styrbro. Det er så overdrevet. Du skal lige komme ud i solen. Hvad? Ja, det er jo... Du har ikke sådan et stykke der, det var sådan et stykke. Du skal have 2 kubikcentimeter. Okay, det er lidt mere. Men... Se, her er vandmanden. Her er den! Der har vi! Der har vi ormen. Hvor meget af det her vil du spise? Meget halvdel. Sådan. Det skal spises. 200 kroner. Der, kig. Film. Gør det. Sådan. Hvad har du, Frederik? Hvad har du det? Det smager godt nok helt. Hver dag. Det smager sådan noget. Vil du have mere? Nej, jeg gider ikke.